kortspil. Tag et spil kort og læg det på gulvet med kulør nedad. Lad børnene trække et kort. Løb ud til den station, der passer til kuløren. Sørg for at have en voksen ude i hver station, der kan hjælpe børnene med det, de skal lave derude. Det kan være, at du skal drible bolden med din højre hånd. Måske skal du skyde på en kurv, eller måske vælte nogle kegler. Når du er færdig med den station, du har trukket, løber du tilbage til kortet og trækker et nyt kort.